Brystforstørrelse med implantater er jo helt klart det mest populære kosmetiske kirurgiske indgreb, som vi udfører. Det er ikke et indgreb, som er helt uden problemer på længere sigt, desværre. Implantater kan give anledning til problemer i form af, at de kan gå i stykker. Og implantater kan medføre den tilstand, man kalder kapseldannelse og kapselskrumpning, hvor resultatet jo bliver dårligt, man kan få smerter, og det kan være nødvendigt at operere igen. Derfor er det heller ikke ligegyldigt, hvad det er for et implantat, man bruger. På Amalie-klinikken, der bruger vi det mest gennemprøvede implantat, der findes på markedet, også klart det dyreste, som hedder Mentor. Der findes masser af artikler, masser af dokumentation for, hvordan Mentor opfører sig, når det bliver indopereret på kvinder. Vi kender rupturraten, vi kender kapselraten osv., og det giver en kæmpestor tryghed i forhold til, til det implantat. Der findes mange andre implantater på markedet. De fleste af dem de sælger sig på en lavere pris. Det er typisk for dem, at de ikke har nogen dokumentation, eller i hvert fald en meget begrænset dokumentation for, hvordan de opfører sig, når de bliver indopereret. Hvorfor så vælge dem? Jamen klart, at nogen vælger det, fordi det er billigst. Og det synes jeg måske er et dårligt argument. Det er trods alt en operation, man får udført, og man skal gå med det i mange år. Nogle de vælger det, fordi de får at vide, at her har jeg et implantat, der er bedre og blødere end alt andet. Det får de at vide, uden at man i øvrigt kan dokumentere det. Blødhed vil jeg godt knytte nogle bemærkninger på, fordi at hvis vi tager sådan et implantat som det her, som er et af Mentors konkurrenter, så bliver det solgt, eller det bliver anbefalet, fordi at man siger, at det er dejligt blødt at røre ved, sammenlignet med Mentors implantater. I virkeligheden er det ikke rigtigt, fordi tager man Mentors det blødeste implantat som det her, så er det i virkeligheden blødere. Men det allervigtigste, det er i virkeligheden, at det betyder ikke så meget, hvor blødt et implantat er. Det, der betyder noget, det er, hvor sikkert et implantat er. Og der er ingen tvivl om, at jo sikrere, jo fastere implantatet er, jo sikrere er implantatet. Når man mærker på et implantat, så skal man ikke mærke på den her måde, men man skal mærke på den her måde, fordi det er det, den person, der får det, den kvinde, der får det indopereret, kommer til at opleve. Hun kommer til at opleve, hvordan det føles, når hun giver en krammer, eller når hun for eksempel ligger på en fast madras, og brysterne støder imod. Og fuldstændig ligegyldigt, hvor bløde implantaterne er at mærke på, når man gør sådan her, så er de stort set ens alle sammen, når man gør sådan her. Og det er faktisk det, der betyder noget. Der er aldrig nogen, der kommer til at gå hen og føle på et bryst på den her måde. Implantatet ligger ikke inde i brystet, det ligger inde under brystet. Og derfor er det sådan set fuldstændig ligegyldigt, hvordan det føles, når man gør sådan der. På Amalie-klinikken, der anbefaler vi at vælge et implantat, der er så fast som muligt. Fordi det giver større sikkerhed, det giver længst holdbarhed af implantaterne. Og det mener vi er langt vigtigere end det her argument omkring blødhed.